Hannes Patrick har lige fået en rigtig flot kaffeserie hjem. Der er to, en lys og en mørk, med samme mønster. Og det er der også her med noget kaffetekst i alle retninger. Og til sidst er der en med forskellige kaffemotiver på. Alle fem passer selvfølgelig sammen og fås hos Hannes Patrick.